Hej, sig mig, har du bare stået og ventet på mig? Nej. Altså, du opfører dig som om, vi ikke har set hinanden i år. Jo, nej, jeg har bare været anstrengt i forhold til i aften. Det er fint. Det går nok. Hvor er Astrid henne? Astrid, hun kunne ikke være med alligevel i aften, der kom ned. I havde måske blandet. Ja, du ved, nå. Jamen, vi skal nok få det sjovt med hende, ikke? Jo, selvfølgelig. Altså, der er da godt nok blevet rykket rundt på tingene herinde, ikke? Altså, der er der sket virkelig meget den sidste uge i forhold til de sidste par år. Ja, jeg ville også helst have været foruden den hele store omrokering, men det var jo nok for det bedste, ikke? Er det Astrid, der har stået for omrokeringen? Nej, det ville være synd at give hende hele skylden, synes jeg. Ja, altså, det kan jo godt være, hun styrer lidt for meget herhjemme, måske. Ej, det vil jeg ikke være så sikker på. Hold da op, altså, det vil ikke være første gang, hun får dig til at gøre noget, du ikke har lyst til. Og det vil bestemt heller ikke være sidste gang. Sådan noget sker bare, når man binder sig, som du gør. Som jeg gør? Ja, altså, du har jo ligesom valgt at være lydig, ikke? Altså, du ved, det gider jeg simpelthen ikke sådan noget. Altså, jeg vil have lov til at have plads til mig selv i mit forhold. Ellers så bliver man ikke lykkelig. Altså, du tror ikke på troskab, eller hvad? Altså, det er jo ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, for meget lydighed er ikke godt. Der er en stor forskel. Okay, så fortæl mig, hvad er det for en lykke, som din partner ellers ikke vil tillade dig? Altså, du ved, for eksempel når vi er på tur med fyrene, ikke? Altså, når vi er et eller andet sted hen på en weekend der, så sker der altså nogle ting, som pigerne helst ikke skal vide noget om. Det er selvfølgelig rigtigt. Vi har været igennem en del ting sammen. Men hvad så med de ture, hvor jeg ikke er med? Du ved, udflugter og aftaler og stævnemøder, hvor jeg ikke er med. Hvad med dem? Er det noget, Astrid har gjort? Nej. Jeg vil sige det. Sidst du var her, der tror jeg, du glemte noget. Og jeg ved, at da vi var sammen, der fik du den med. Kenneth, Jeg forstår ikke, hvordan den er inde i mit soveværelse. slap helt af. Jeg bryder mig ikke om at blive holdt for nar. Okay, altså, ved du at vi har kendt hinanden i rigtig mange år. Vi er gode venner. Altså, jeg vil aldrig have en affære med din kæreste, vel? Nej, det håber jeg da ikke. Men jeg ved det jo ikke, vel? Altså, du er paranoid, Kenneth. Er det det, jeg er? Altså, overreagerer jeg? Er det bare det? Fordi, altså, hvorfor ellers? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor den er derinde. Der findes jo mange uger med en til. Du er altså faktisk begejstret for hende. Okay, kan du ikke se, hvor dumt det er? Men det er dit ur! På mit soveværelse, hvorfor? Jamen, altså, jeg har jo for fanden mit ur på. Ja, altså, der er mange uger med en til. Alt godt. Lad os bare ikke snakke om det her igen. Døre lukker. Ja, han troede på det med uret.